Hej, jeg hedder Emil. Jeg kommer fra Lastes. Jeg har den her DAF CF 430 til salg til en super skarp pris og omgående levering. Den er udstyret med en HMF 2620 gran og tømmerlastopbygning. Er det noget for dig, så giv mig et kald på 22 28 15 24.